Med Kompletts julkalender kan du vinna priser varje dag. I nattens djupa mörker är jultomtens hårdisk borta. Hårdisken innehåller alla barns och alla vuxnas önskningar. Vi ger oss nu ut på en resa för att hitta hårdisken. Hver dag fortæller vi et juleeventyr, hvor der er tre forskellige historier. Og så skal I gætte, hvilken en der er sand. Og den som er rigtig, får muligheden til at vinde præmier. Følg os hver dag i september. Oh, so close. Prøv lige at skrive, om vi kan lave den i september. Gå ind på komplett.se.